Hos Holm og Halby er vores kunders behov i centrum. Vi er kendt for at levere integrerede løsninger, bestående af både instrumenter og tilhørende rådgivning, uddannelse og support i hverdagene. Vi har branchens største serviceafdeling, der hurtigt rykker ud, når det bliver nødvendigt, og som foretager den foreskrevne vedligeholdelse, så instrumenterne holder i mange år. Vi tilbyder instrumenter fra nogle af verdens førende producenter til både prøveforberedelse, analyse og life science. Vi har valgt markedets bedste teknologi fra de mest innovative producenter, og vi er meget selektive i vores valg. Holm og Halby tilbyder vores kunder en serie af teoretiske seminarer, ofte i tæt samarbejde med vores leverandører. Det er Holm og Halbys målsætning at yde en høj kvalitetsrådgivning, både inden instrumentet købes og efter i form af uddannelse, så kunderne får maksimal udbytte af investeringen. Holm og Halby leverer den fornødne support til at maksimere udbyttet. Det være sig i form af software support eller hjælp med applikationer og metoder. Holm og Halby har bygget en stærk serviceafdeling op, der udover reparationer tager sig af eftersyn og vedligeholdelse, så risikoen for nedbrud minimeres. Vi har et værdisæt, der garanterer, at man som kunde kan forvente den samme høje grad af service og nærvær, hvad enten man taler med vores konsulenter, teknikere eller folk i vores administration. Holm og Halby. Laboratorier i udvikling.